De nominerede til årets Gravling er Sofie Bremer, nomineret for Gagag i DSB og Dong køber dødskul, Ekstrabladet. Gagag i DSB var et af Sofie Bremers første produkter på Ekstrabladet. Det hele startede med en reportage om problemer på Nordbanen, som Ekstrabladet valgte ikke at bringe. Jeg blev skidestædig og havde det sådan, det skal bare ikke være rigtigt. Og gik ind på DSB's Nordbane hjemmeside og fandt en glad kunde, som fortalte, at det var simpelthen ikke nogen problemer, at der var alt det her sporarbejde. Ham fandt jeg så, og han vidste ikke, at han var på hjemmesiden, og han var i hvert fald ikke glad. Så dagen efter, der kunne vi simpelthen lavede jeg historien om, at DSB's eneste glade kunde er blevet sur. Sagen udviklede sig til en hel artikelserie, der satte fokus på DSB's kritisable adfærd over for deres kunder. Et fokusområde, der ikke alle steder var lige vel mødt. Jeg har både fået mails om, at jeg skulle have stukket en hajdukke op et vist sted, og jeg skulle kvæles i et pendlerkort. Udover DSB-sagen er Sofie Bremer nomineret for artikelserien Dong køber dødskul. En sag, der startede med, at der skulle findes en dansk vinkel på minekatastrofen i Chile. Cheferne havde nok troet, at det var sådan en lille artikel, jeg kom tilbage med bunden. Her får vi kul fra, og det ser sådan ud. Sådan synes jeg ikke lige, det skulle være den dag i hvert fald. Sofie Bremer er blandt andet nomineret for sin stædighed og for sin evne til at udfolde undren til journalistiske scoops. Ida Nygaard Espersen, nomineret for Et hjem, Et stykke med Thüring og Når livet sættes på standby, Ud at se. Ida Nygaard Espersen har i sit arbejde for Ud at se beskæftiget sig med fortællende journalistik. I stedet for at finde nogle fuldstændig nye emner, så handler det mere om at få nogle gamle emner til at leve på ny. Temaerne spænder vidt, lige fra reportager om Thorkild Thyrring til organdonation. Det er egentlig bare historier om mere eller mindre normale mennesker, og så handler det om nogle meget sådan almen menneskelige temaer. Men personligt så er jeg også bare enormt glad for, at den her genre, fortællende journalistik, også kan blive nomineret. At man godt kan blive taget alvorligt med sin journalistik, selvom man ikke har lavet rav i den og lavet forsidebasker. Ida Nygaard Espersen er nomineret for sin evne til at stoppe op og bruge sproget på en præcis og elegant måde. Sten Skatholm, nomineret for De syge svin, Operation X. Baggrunden for mit produkt er, at jeg skulle afdække, hvorfor man bruger så meget antibiotika i svineproduktion herhjemme. Sten Skatholm blev ansat som elev på en svinefarm, hvor han arbejdede i 3 uger. Operation X går under dække i landbruget for at afsløre, hvordan man bruger medicin i en moderne dansk svineproduktion. For konsekvent alle herinde, eller det alle får medicin i vandet? Dels er du der for at lave et reelt stykke arbejde, blive oplært som en rigtig elev. Dels også at have det skjulte kamera på, styre hvornår er det sekvenserne, hvornår er det godt at optage det. Og derefter være opmærksom på, at man ikke provokerer i situationer, men simpelthen stiller meget, meget dumme, åbne spørgsmål. Hvor meget ringer man til Der var ikke andre måder at afsløre det her på, så jeg blev nødt til at gå derind, hvis jeg gerne ville ligesom vise, hvad der sker der faktisk inde i svinestallen rundt omkring i Danmark. Sten Skatholm nomineres for sin helt særlige rolle i tilblivelsen af programmet. Jeppe Boye Nielsen, nomineret for Mysteriet Dukajev, BT og Berlingske Tidende. I september 2010 er mysteriet om den etbenede bombemand på alles læber, da Jeppe Boye Nielsen bliver kontaktet af sin nyhedschef. Jeg gik så ned og snakkede med ham, og han sagde, at politiet havde frigivet et billede af bombemanden, og spurgte, om jeg ikke lige kunne ringe lidt rundt. Og tænkte jeg lidt, at det var en af de der opgaver, hvor sandsynligheden for, at man får noget ud af det, er ekstremt lille. Til trods for dette, tager sagen pludselig en uventet drejning. Så lige pludselig kommer jeg igennem til en boksepromotor, som hedder Alain Banacar, og han siger med det samme, jamen han kender ham godt, og han hedder Lars Dukajev. Og der tænker jeg sådan, at det kunne ikke rigtig være rigtigt. Med Jeppe Boye Nielsens arbejde overhaler BT politiet indenom, og kan dagen efter afsløre bombemandens identitet. Det, der har været mest spændende ved projektet, har nok været det adrenalinkick, der kom tirsdag aften. Jeg troede ikke helt på, at vi havde fundet ham, da vi sad på politistationen i Belgien, og at historien både var kørt på forsiden af Berlingeren og på BT.
Jeppe Bøje Nielsen nomineres for Med vilje, knofedt og gå på mod at bane vejen for et af de største journalistiske scoops i dansk presse i 2010. Anders Lindemann nomineret for Kolstrup, miljøskandalen, der blev overset i årtier, 21 søndag og TV-avisen. Men det, der sker, det er, at jeg laver det første indslag omkring denne her giftgrund oppe ved Esrum Sø til TV-avisen. Og så snakker jeg med nogle kilder, og de fortæller mig så, at Kolstrup aldrig var blevet stillet til regnskab for de her giftgrunde, selvom de altså havde gravet nogle tønder med giftige kemikalier ned. I dag ligger der stadig 100.000 tons forurenet jord på denne Kolstrup-grund. Men som det var tilfældet i Allerød, blev Kolstrup heller ikke her eller noget andet sted i landet stillet til ansvar for forureningen. Så vi snakker altså om et firma, som igennem årtier har forurenet miljøet og sluppet udenom regningen ved at tømme firmaet for penge. 21 søndag ville gerne have spurgt Kolstrup om, i hvor høj grad firmaet føler sig ansvarlig for forureningen i Aarhus. Når man er ude ved de her Kolstrup-grunde, så er der sådan en Area 51-agtig stemning over de her steder. Der er et rustent skilt, hvor der står adgang forbudt. Der er hegn rundt om. Der er ikke rigtig nogen, der ved hvorfor, og der er ikke rigtig nogen, der har lyst til at vide hvorfor. Det er en stor hemmelighed, og det er det, som jeg synes har været det spændende ved at lave den her sag. TV-avisen har gennem de sidste uger afsløret, at et enkelt firma har efterladt sig hele 13 grunde med dybt forurenet jord, uden at der blev grebet ind. Det får i dag miljøministeren til at ville ændre loven. Anders Lindemann nomineres for sin vedholdenhed og for et gennemarbejdet journalistisk håndværk.